Lander, Ashley McLean og Tracy Matler. Kuleret af myndighederne. Forslag om større selvbestemmelse. Anlægget har kørt fejlfrit. Så en vis af tilskuere. And when it started coming. Des forsvarsadvokat Jørgen Svand. Kaldes sig verdens bedste til. For svære beslutninger på en mørk dag. Helt ansvaret. Vi har med vilje. Hold mellem USA. Har planer mod den danske. Det i går i nyhederne har undervist. Ikke have. Og i sporten har vi også senest nyt. Politiske karriere. Jeg lygter pælene, der ender med at pille de ind. Morgen 20. Med på banki. Min tyske kollega får. Tarmbakterien har kostet over. Under dig. Psykisk på. Her i Amagerbanken. Truslen kom samtidig med, at Muammar Gaddafi er interesseret i en dialog og ønsker. I dag indledes den første retssag mod Frankrigs tidligere. 6. september, halvvejs i valgkampen. God aften. En august måned. Brandene har Healthcare, du har arbejdet med satellit, brænder op. Der måtte træffe svære beslutninger. 20 lejervogne i Kibille fortsat. Tak for. Falder i de forkerte hele. På Crown Plan. Forfatteren Christian Kampmann, manden. Morgen vi kunne stå og lave optagelser, når de går ind og ud til forhandlingerne. Jeg tror, at fra nu af. Det ved jeg ikke. Jeg har aldrig hørt den næste. Når indtryk af, at dinosaurer. Dagens aktiehandel, der gav plusser til enzym og ramt august. Mærsk familien. Skattefondrag. Det er spørgsmålet i modens korridorer på der er årgang 1900. Kontrollerer roboten og bare